På denne Louisiana Contemporary viser vi værker af den albansk fødte kunstner Andri Salah. Andri Salah er en kunstner, der er meget optaget af, hvordan han kan bruge musik til at strukturere sit udtryk. Isn't that right? I værket Answer Me, eller Svar mig på dansk, der ser vi, hvordan Salah arbejder med en form for dialog, kan man sige, mellem en kvinde og en mand. Kvinden bruger ord, og manden bruger musik. It's over. I værket 1395 dage uden rødt, der følger vi en kvinde, der skal bevæge sig gennem Sarajevos gader under besættelsen. Samtidig så følger vi det her klassiske orkester, som spiller Tchaikovsky. Og de her to scener, de mødes i musikken. Det musikalske element bliver også repræsenteret på andre måder med andre værker på udstillingen. Blandt andet er der en række trommer, fritstående trommer, der får sådan en helt skulpturel karakter på den måde, de er præsenteret. Og de står og spiller en meget sagte tromme, som på en eller anden måde er sådan lidt foruroligende. Normalt har trommen jo en meget mere karakteristisk, meget mere sådan dramatisk lyd. Og her er den ligesom, er der lagt en dæmper på, som om, at der er noget, der bliver holdt tilbage, en slags suspense, som igen er, kan man sige, en pegen på det her filmiske element, som Salah arbejder med. Andri Salah er primært en filmkunstner. Han arbejder med film som et levende visuelt medie, og han arbejder også med den lydside, som filmen jo også indeholder, primært musik.